Hvad sker der? Fløjen hedder K, vi har en ting eller to, I godt lige må forstå. Ny fløj på skolen, dog er vi nok de eneste, der rent faktisk kender moden. Vi er ikke de eneste, der isoleret. Der er S-løgn, ret malplaceret og omnet maltrakteret, når de får vores rap frisk serveret. Det kan godt være, de har lækre tøser, men bare ærgerligt, deres fyre de er bøsser. Pigerne derovre kender deres pladser. To køkkener, så ved vi at det passer. Der er andre, der ikke har det nemt. Nogle gange føler I er glemt. Kongehuset, kom med konge er nøgt. Dernede bliver der aldrig dyrket sex. Konger, det fandt med det sidste, ja. I coronaskyld, fuck det lader jeg være. Der er ikke nogen, der gider knaldes i skur. Sune fede svin, der burde være i fur. Slottet, kan man sgu da ikke bo i. Det blev lukket som en lærerbolig. Fuck hvor er det klamt, det er sgu utroligt. Det er stedet, det jeg aldrig sætte min bod i. Men hey, vores klasser de er større. Ja, ligner Japan i 45. Hurtigt videre, hvad så anden kort? Rygter og siger, at I har det hårdt. Heldig for jer, at jeres piger, de er flotte. Når I huser os, skolens største rotte. K-fløjen vil ikke slås. Ikke med jer, for vi kan lukke jer ned ved os. Fyld med mål, giv for håb for os andre til at suk. For det er jeres skyld, hvis skolen den må lukke. Det clean kom, kan det gå meget værre. Hjemme på weekend kan vi stadig lukke det jer. Hvorfor tror jeg tørrummet mangler klemmer? Det er sgu da klart, at vores næser de kæmper. Hurtig tur ned ad trapper, anden kort igen. Nej, klammer, I hiver skolens ryg ned som et anker. Jeg kan rette kæk, hvad jeg når vores rap rammer. Den jeg lammer, vi er skrammer. Vores bars bliver varmer og varmer. Første kort, følte I jer snydt her? Ud for omsorg, spørger Joachim Krammer. Fra første syd og første nord, I får et fuck jer fra K-fløjen i kor. Kan vi lige snakke om det? Første nurse, flot, kreativ idé. Det tog jeg cirka en måned at finde sådan et udulig navn at gå med. Og første syd, I skal ikke snakke, når jeres gang navn det er fucking skak. Når K-fløjen rapper for I kolde fødder, ingen giver en fuck for jeres kioskmøder. Vi flækker jer til jeres kongevælter. Det giver jer vildt med vores skuffelsfælter. Anden syd, det er ikke for at dømme, men man fuck fat på at synkronsvømme. Anden svans, anden skide. Det er bare to eksempler på, hvad I kan høre. Anden ord, senere er der fest. Men for en gang skyld, hold jer fra incest. Og Jeppe og Scotty, nyt det med sin hotty. For piger lærer snart, at der er bedre ting at holde i. I sidder, vi står 17 mand høj. Det var alt fra den varmeste fløj. Farvel og tak fra at dænge løg i vand. Nu skal I ud, og vi så svag I kan. Grrr.